Hej, jeg hedder Nana, og i dag skal jeg prøve at sætte mit hår. Jeg begynder på den her blog nu, fordi ja, det er jeg bare lyst til. Nå. Men jeg vil prøve så godt jeg kan. Nå. Nu skal jeg lige prøve ud at have mit hår lidt vådt, og så kommer jeg ind igen lige om lidt. Så indtil da, der kan I høre en sang, jeg har. Nå, okay. Hej. Vi ses lige om lidt. Er du gal, hvor er det vildt? Al den tid, som jeg har spildt, før jeg endelig får... Hej, nu er jeg ude på mit badeværelse, hvor der var meningen, at jeg skulle gøre mit hår vådt. Men det kan jeg ikke desværre, fordi jeg skal gøre mig klar til, at jeg skal til spejder lige om lidt. Så det når jeg ikke. Så jeg gør det bare med tørt hår, hvis det er okay. Men I kan prøve at lave det selv. Så nu går jeg i gang med det. Hej, det er hvordan jeg starter med det. Først starter jeg med at række alt hår sådan her om til den ene side. Se. Det næste jeg gør, som jeg lige før sagde, at gøre sådan her. Det gør håret mere fyldigt. Hvis I kan begynde at... Nu har jeg gjort det lidt. Prøv at se, hvor fyldigt mit hår er blevet nu. Nu skal jeg til at lave det sidste. Det sidste jeg gør, det er at sætte sådan nogle her i mit hår. Hele vejen hen. Og så bagefter, man kan selvfølgelig også bruge hårnål og alt sådan noget. Hvis det er, lige nu i dag kan jeg ikke, fordi der er jeg ikke begyndt på det. Men man kan også lave sådan nogle 3 flætninger her, hvis man gerne vil have sidecut. Det er faktisk det, jeg prøver at lave. Falsk sidecut. Sådan her kan man lave 3 franske flætninger. Nå, men I får looket, når jeg er færdig. Og det er jeg faktisk lige om lidt. Hej, nu er jeg faktisk færdig. Nu har jeg sat sådan nogle her. Og de eneste ting, jeg faktisk har brugt, er en børste og sådan nogle her. Ja, og så et spejl. Nå, jeg må lige sige en ting. Ja, I er sikkert mange af One Direction fan eller Justin Bieber. Jeg nøjes med. Jeg er både One Direction fan. Woo! One Direction og selvfølgelig Justin Bieber. Så det sidste spørgsmål her, I kan skrive ned i kommentaren, hvad jeg svarer. Er I One Direction eller Justin Bieber eller begge dele?